Ja, velkommen til Fysio Danmark Lyngby. Det her, det tror jeg ikke er den eneste, der glæder os til at kunne smide. Vi glæder os også meget til snart at se jer igen. Så på snarlig gensyn. Lige præcis. Det bliver rart at kunne lægge det her. Og for os er centret stadig helt nyt, og vi er jo overhovedet ikke kommet i gang. Så vi glæder os bare rigtig meget til, at de kommer og slider på faciliteter. Så de krydser bare fingre for, at vi snart åbner op. Og jeg vil bare sende en rigtig stor, varm og glad, energirik hilsning fra våra instruktører. Vi håber at vi ser det snart.